Jeg vil bare lige lave en house-tour, hvor jeg viser familien sådan. Altså jeg viser bare familien op på deres værelse, så lad os bare komme i gang med den house-tour. Det er det sådan udenfor, hvor man kommer. Og så deres garderobe, eller det er ikke helt meget. Elevatoren, jeg synes der mangler lidt, men det er lidt lige meget. Så det er sådan stuen. Og dyrene her. Ja, dem har jeg ikke noget navn til, så skriv i kommentaren, hvis jeg har noget navn til dem. Her har vi så køkkenet, og jeg ved ikke, at der er en lille pejs der. Så kommer vi egentlig bare ud i haven, hvor en trampolin og alt muligt sådan, hvor ens børn kan lege og sådan noget. Og grille. Undskyld for baggrundsstøjen. Det er det så toilettet, og ja, det er et håndklæde. Jeg gider ikke lige vise, hvad der er i skuffen og sådan noget. Så entré igen, eller hvad man nu kalder det. Noget vand til dyrene her. Det er egentlig bare forældrenes værelse. Det her, og Camilla og Matteo hedder de. Ham hedder Oliver, det er egentlig hans værelse. Og det er Lily, det er Oscar, og de sover sådan der. Og så det her, hedder Theo, og det her, det er Freja. Og de sover der, Freja sover der, og så sover Theo der. Ja. Det her, det er egentlig bare Matties værelse, det her, det er Mattie. Ja, det er egentlig bare sådan. Ja, det var egentlig bare min house-tour. Og skriv nogle idéer, hvis jeg har nogle idéer til nogle serier eller et eller andet. Hej hej!